Lige nu står vi foran dyrenes madpakke til i morgen tidlig. Vi har lige brugt hele dagen på at pakke den her klar. Og så i morgen klokken 7-8 stykker, der kører vi den altså ud til alle dyrehusene her i Zoologisk Have. Og det er altså lidt forskelligt, hvad vi har på vognen, som man også kan se. Nogle ting har vi været helt nede og skære småt sådan her. Det er faktisk til vores flyvende hunde, vores flagermus nede i Natso. De får altså hakket frugt og grønt. Hvorimod bjørnene altså sagtens godt kan spise den her knoldsætteri, det er intet problem for dem. Og lige nu er vi oppe på 65 kilo frugt og grønt til bjørnene, og det er altså både vores brunbjørn og vores isbjørn. Og ud over det får de også kød, så de spiser os ud af huset lige pt. I gamle dage, der var vi rigtig gode til at bruge rigtig mange bananer herinde, også æbler. Men det gør vi ikke længere, for vi ved nemlig, at sådan nogle her bananer, vi køber nede i supermarkedet, det er dyrket til at være meget sødere end ude i naturen. Og det er altså, de er fyldt med frugtsukker. Så hvis vores dyr kun spiser bananer, så ligesom hvis vi kun spiser slik, og det må vi altså ikke, og det må dyrene heller ikke.